Hej og velkommen til Anna Pixels film om koblingsdiagrammer. Der findes to forskellige måder, man kan sætte sådan en kobling sammen på. Man kan enten lave en parallelkobling, hvor at der går strøm, altså der går lige meget strøm gennem begge pærer, så man har to forskellige koblinger. Eller man kan lave en seriekobling, hvor at begge pærerne sidder eller sådan i serie med hinanden, så der kommer samme strøm igennem. Man kan i sådan en kobling tilsætte et ampermeter, som måler elektrisk strømstyrke. Og man kan også tilføje et voltmeter, som måler spændingsforskel. Man kan tilføje voltmeteret to forskellige steder. Man kan enten sætte det før ampermeteret, eller imellem ampermeteret og pæren. Forskellen er, at når det er efter ampermeteret, så vil noget strøm have været taget lidt af ampermeteret, men det har ikke den store betydning. Det er en resistor. Og jeg vil lige starte med at spørge, En resistor er sådan en kasse, som kun lader en bestemt mængde ladninger ud. Der kommer lige så mange elektroner ind, som der kommer ud, men det er kun et vist antal ladninger, som kommer ud. I en kobling kan man altså tilsætte de her forskellige komponenter. Pære, ampermeter, voltmeter, resistor og så spændingskilden, det er det, der giver strømmen. Hvor at den lange streg, det er pluspolen, og den korte streg, det er minuspolen.